Ja, jamen velkommen her på parkeringspladsen nede ved Aalborg Kongres og Kulturcenter. Og vi er taget til DM. Vi er simpelthen taget til DM i cykling. Og der, hvor vi er lige nu, det er enkeltstarten. Og det er jo en god mulighed for at se mange af de her danske helte på landevejene. Se mange af dem, som vi kender fra Tour de France og fra andre store løb. Men de er jo her i dag. Mange af dem. Vi kan blandt andet se lige bag ved mig her, der har vi Trek-cyklerne. Og de cykler, der hænger her ovenpå, jamen det er Mathias Skelmose cykler, hans reservecykler, hans enkeltstart cykel. Det er også Mads P's linjeløbscykel, vi ser her, og Asbjørn Helmoses cykel. Så der er lier for hele familien hernede. Det er ret vildt. Ja, vi vil så tage ud her og snakke lidt med nogle af de forskellige fra det danske cykelmiljø, og ligesom få et par gode updates omkring, hvad folk tror, der kommer til at ske på etappen. I dag, vi skal jo have det her enkeltstart, og så skal vi have den her linjeløb på søndag. Så det kommer vi til at skal snakke med folk om, så kig med. Så bare. Ja. Så du kan bare starte med det. Jamen, elitechef i DSU, Morten Bennekov. Stor ære at have dig her på TV Fritid. Morten, kan du ikke lige fortælle os lidt omkring, hvad har du af forventninger til dagens enkeltstart? Først og fremmest en spændende og tæt konkurrence. Vi har lige stået og diskuteret, om det er det stærkeste enkeltstartsfelt på herresiden nogensinde. Vi er faktisk nået frem til en marginal, der siger, at sidste år var også ret stærkt. Der mangler et par stykker sidste år, der er et par andre, der er. Så, men det er i hvert fald oppe i den kategori, så det er blandt de stærkeste felter, der har kørt om kamp i Danmark på enkeltstart. En af grundene til det er vel, at vi har så mange, der peaker lige nu og bare laver topresultater. Hvis jeg siger sådan, at Mikkel Bjerg, han næsten er favorit, efter det, han viste Katrine Bluffen. Hvad tænker du så? Er han favoritten i dag? Der er jo fire rytter her, der har kørt top 10 i enten Bluffen eller Schweiz rundt inden for de sidste 14 dage. Han topper så ved at vinde. Så han er i hvert fald en klar podiekandidat, jeg siger det så. Men man skal stå tidligt op i dag for at komme på podiet. Og rent faktisk synes jeg også, det er værd at bemærke, at det ikke er på top 10. Nej. Fordi vi har OL2-rytter, som er rigtig gode til lige præcis det her. Og så har vi jo faktisk en håndfuld kontinentalholdsrytter, som også er specialister. Og som er tidligere juniorverdensmester og videre, ikke? Og Martin Toft. Man slår ikke lige dem der. Så udover det er svært at vinde, så er det faktisk også svært at gå i top 10. Ja, så er der også en som Skelmose. Han er jo ikke sådan den helt store rytter, det er jo meget flad, ikke? Så tænker du, at han kan køre med i toppen med også, eller hans profil? Ja, det tænker jeg. Han er også en oplagt rytter. Dem er der så nogle stykker af, så der er jo kun tre pladser. Men ja, jeg tænker ikke, at Skelmose falder på rutens beskaffenhed, selvom der måske kunne være ruter, der vil passe. Jeg kørte faktisk selv efter ham hjemme sidste år, og han kørte djævle stærkt. Altså, det gjorde han også på tiden, og vi se det derude, at han kunne virkelig have været søgnet selv, hvis han gør det godt. Hvis du så lige flytter fokuset lidt til linjeløbet, så kunne det også være interessant at høre, hvad tænker du? Altså, jeg synes jo sidste år, der var det rigtig, rigtig åbent, måden det var på. Ja. Men det er jo som om, at det er blevet endnu mere åbent, fordi at der lige er sådan et par hold, Trek har lige mistet en rytter, ikke? Og Quickstep ser måske endda næsten lige så stærk ud, vil man sige, som sidste år, ikke? Du har Tudor, der kommer med tre mand også, der kan beskytte kamp. Der er sådan, der er flere dynamikker, der er interessante der. Ja. Hvad tænker du om linjeløbet? Jamen, jeg tænker det samme, som du siger der, og så tænker jeg faktisk igen, at vi skal ikke glemme Conti-holdet. Og det udbrud, som kørte sidste år, som jo faktisk ikke kunne hentes. Ja. Helt. Det var jo faktisk med rigtig stærk kontirytter også. Så vi skal ikke underkende kontirytterne, og det ved jeg også, at det gør ultirytterne ikke. De har respekt for dem, både fordi, at de er mange på hver hånd, men også fordi, at de kører. Så jeg forventer et løb på niveau med sidste år, som jeg synes var en virkelig spændende forfølgelse igennem, og udbruddet, der ligesom går lidt i stykker til sidst, og får en afslutning, der er spændende. Jeg synes egentlig, at forudsætningerne på den måde er de samme i år. Både vejret, ruten selvfølgelig, feltet og den hvad skal man sige, dynamik, der er også i feltet og på startlisten i år. Så jeg forventer altså et super spændende cykeløb, og jeg tør ikke at gætte på det. Nej, men jeg beder dig alligevel om at gøre det på kvindesiden, fordi sidste år der står sit utroligt man når skår hævn i år. Hun kommer i hvert fald for at få hende. Det er der ingen tvivl om. Og hun har en rigtig god afslutning. Så hun skal jo sådan set bare i god sådan sikre sig at komme med på den første. Så har hun en god chance. Det kunne hun så ikke sidste år. Der blev hun
Der bliver alligevel taget lidt længere ud på ruten. Men de får ikke tjekket det sig selv. Så det kan ske igen, men der er også en færre chance for, at hun holder det samme, eller holder sig til de forreste. Og så er hun favorit. Ja. Tak fordi vi kunne snakke om Benneko. Selv tak. Fedt. Mega fedt. Kæmpe. Vi hører til her. Jeg står her med Anders Milke, ja, altså forhjulslier selvfølgelig, ikke? Podcaster, men du er også blevet kommentator på Eurosport. Og ja, du er rimelig dygtig, skal vi ikke sige det som det er, Anders? Du er sådan rimelig god, så det er rigtig, rigtig stort, ja, for mig. Ja, altså, jeg er glad for at komme her til Aalborg og få så mange pæne ord. Det har været hele turen værd. Jamen, det er jeg glad for, det er jeg glad for. Jamen, kort sagt, vi står her til DM, og jeg tænker, vi er nødt til bare at få sådan nogle hard hitter her. Hvem tror du, der vinder i dag? Uff. Altså, jeg hørte lige snart med nogle af rytterne tidligere, som skulle prøve at køre ruten, og som de jo også sagde, og som de har ret i, at DM er måske det land i verden, hvor som det er sværest at køre i top 10 i, fordi rytterne er så gode. Det er måske nødvendigvis ikke det sværeste nationale mesterskab at vinde, men det er det sværeste at køre i top 10 i, så topniveauet er vanvittigt højt, og vi har nogle store profiler på Worldtouren, som kører i top 5 og vinder Worldtour enkeltstarter. Mikkel Bjerg senest i Dauphiné, Kasper Eskren, Mathias Skjelmose, Johan Price-Pejdersen. Jeg vil sige, det er de fire, som er de største favoritter, men der er mange af de lokale rytter, som man kan sige det sådan, dem fra A-klassen, Martin Topf, som har vundet DM mange gange, unge Gustav Wang, som jeg regner med også kommer til at blande som medaljer. Nu tænker jeg, hvad med en af dine egne, hvad med Norsgaard, Gruppettoen der, ikke? Hvad med ham, den der sygdom, var det slemt nede i Schweiz, at han har han virkelig været nede at ligge? Ja, jeg har snakket lidt med Mathias, og han har bare været træt, og skulle lige finde ud af sådan finde sig selv og mærke kroppen. Som jeg sagde til ham, som en kammerat sagde jeg til ham, Mathias, på med jahatten, nu kommer du ud tidligt af Schweiz rundt. Du kommer ikke over alle de her bjergpas, og man siger altid, at Schweiz rundt måske ikke er nødvendigvis den bedste optakt til DM. Så og på en enkeltstart som i dag og til DM, så handler det meget om dagen. Jeg tror på, at Mathias kører et godt resultat, og det er en stor fordel for ham, for Skjelmose og mange af de andre, der kørte sidste år, at de har kørt den i race mode, den her enkeltstart. Så jeg tror også, at Norge skulle lave et stort resultat i dag. Men som man også selv siger, sidste år var Mikkel Bjerg her ikke, Kasper Eskren her ikke, så han er godt klar over, at han ikke er favorit i dag, selvom han er forsvarende mester. Ja, så får du det endnu sværere spørgsmål her, ikke? Hvad så med linjeløbet? Altså, det er jo også bare blevet endnu mere svært at forudse, synes jeg, ikke? Fordi at de hold, man kunne sige sidste år, Trek kunne have styret det med de der fem mand, de havde, ikke? Seks mand måske endda næsten. I år, der er World Tour-holdene tre mand, de fleste af dem. Hvad tænker du om den dynamik, det giver? Ja, men det giver den dynamik, at mange af de store danske kontinentalhold, de lugter blod tidligt, for de ved godt, at jeg overhørte et samtale derinde, at hvem skal kontrollere? Hvem vil kontrollere Trek og Quickstep, hvad dem kigger, alle folk kigger på? Og jeg tænker næsten, at de bliver også nødt til at snakke sammen, Trek og Quickstep, så de ikke spænder ben for hinanden. De kan jo selv smide en mand i udbrud, som de gjorde sidste år, Trek med kamp, og det endte jo godt, fordi han blev dansk mester igen. Det er klart, at worldtourerne er favoritter. Og Mads Pedersen er den store favorit, fordi han er så hurtig en spurt, og han er så holdbar selv i sådan noget. Han er en endagsrytter, klassikerrytter. Alexander Kamp er endagsrytter og særligt dansk mesterskabsrytter. Michael Mørkøv er det samme. Kasper Pedersen er i stor, stor form. Skjelmose er jo toppen af verden lige nu. Så det er dem, alle folk kigger på, men spændt på at se, hvad de enlige World Tour-rytter kan finde på. Michael Valgren, som ligesom kan køre sit eget løb. Nu hører måske Mikkel Honoré, måske kommer til start også, så EF kan være to. Så mange af de danske kontinentalhold også. Leopard Tok
Og særlig Rasmus Bøge Wallin fra restaurant Zurich har det også. Det er også lidt, han er sådan en sjov hardcore, så ikke? Med ja, hvis han først rammer det rigtige hug og sidder derude og kommer ind i løbet, så kan han godt tage en medalje, det tror jeg. Jamen, det var Anders Miklius forudsigelse. Muligt ikke, at der er noget af det, der er helt endnu. Eller er der intet, der er rigtigt, men... det er det gode ved sådan DM, ikke? Det er, jo. Man kan ikke rigtig forudsige. Man kan bare igen analysere og sådan. Det er præcis. En endelig sammenhævlig spiral. Ja. Ja. Fornøjelse. Ja, i måde. Joshua Gunitz. Ja. Stort dansk cykeltalent. Jeg regner med at se dig på World Touren inden for et par år i hvert fald. Ja. Vi står her med din Factor-cykel. Fortæl mig lidt om din cykel. Ja, vi kører på Factor også det varme i år, og så har vi Scope R5 hjulene på med GB5000, og så har jeg lavet lidt modifikationer i forhold til nogle af de andre. For eksempel så kører jeg med en Prologo TT-sadel. Det synes jeg personligt er mere behageligt, og det er der også en anden grund til, det er, at jeg kører med en lidt længere frempind end traditionelt set. Den er 140, den her. Og det gør det bare lidt mere behageligt at sidde på cyklen. Men er det ikke, altså grunden til, at du bliver sgu længere frem, det er fordi, du er så æve, som du er, ikke? Fordi du ligger så foroverbøjet, som du egentlig gør. Jamen, jeg vil gerne så langt frem som muligt. Og så er der nogle regler, man skal holde sig indenfor. Men det jeg synes er behageligt. Og så er jeg et styr, der er 36 cm. Også har lidt længere reach hernede ved grebene, så man kommer ekstra frem. Og det er det, jeg synes, der er mest komfortabelt. Hvad gearing kører du med? Jeg kører nu 52 11, men på fladere ruter, der kommer jeg til at køre 54 eller 56. Okay. Så skal du ud og køre DM. Hvad er dine forventninger? Ja, nu kørte jeg top 10 sidste år og blev 10'er. Så det vil jeg blive super glad for at kunne gøre igen i år. Det er et super stærkt felt, som man jo ved. Men personligt, så en top 10 vil jeg være rigtig tilfreds med. Okay, jamen tak fordi vi lige kunne snakke, og held og lykke. Jo, tak. Ja, jamen jeg tænkte, at jeg lige ville knytte et par ord til den her cykel, vi ser bagved os. Det er jo en ret speciel cykel. Det er deres cykel. Det er kendt for at være muligvis verdens hurtigste enkeltstartcykel. Det er en cykel, de selv har udviklet hos Uno X, og det vil sige, at det er ikke en cykel, der er mange, der kører rundt med generelt set. Men det her, det skulle være noget af det vildeste af det vildeste, når det kommer til enkeltstarterne. Og vi ved jo, at Uno X har været med til at udvikle en masse forskellige ting, blandt andet også deres hjelme, som vi kan se herovre i baggrunden faktisk. Det kan være, at du fanger et... Tør på det! Yes! At det er meget unikke hjelme, det kører med. Og ja... Lidt sådan Star Wars-agtigt, er der nogen, der siger. Især bagfra, der kan man virkelig fornemme det. Der er det sådan helt Starship-mode going on. Men anyway, det er deres cykel, og det er jo spændende at se, om Uno X de kommer til at gøre det godt her til DM i dag. Jamen, jeg står her sammen med Mads Pedersen. Altså, verdensmester. Gen Wevel Gem. The Peter Slam. Tillykke med det. Ja, det er... Ja, det er helt vildt, og jeg har hæppet på dig hele vejen igennem, og jeg håber også på dig her til på søndag, vil jeg bare gerne lige sige til dig inden tak. Her. Men jeg kunne godt tænke mig at høre, Mads, hvordan har du egentlig tænkt dig at vinde det her DM her på søndag? Bare køre stærkere end de andre, sådan set ligeglad om det bliver en spurt eller alene, eller hvad det gør. Jeg skal bare have den DM-trøje med til turen. Sidste år, der var det jo sådan lidt svært, fordi Alexander Kamm kommer til at ligge derude med en masse kontinentalhold, og det bliver sådan en svær situation, når du får åbnet op. Så ligner det, at du måske er på vej op. Hvordan undgår du en lignende situation, skal jeg jo? Jamen, nu har jeg ikke en Alexander Kamm, der er altså så god og så godt kørende, at jeg skal tage hensyn til ham, hvis man kan sige. Det gjorde jeg heller ikke sidste år til sidst. Der kørte jeg ærligt talt for at vinde. Men altså, jeg må bare ikke komme på bagkant. Det er nok det vigtigste. Men det er jo sådan, både mig og Skelmos og Hellemos, der det gælder for, at vi skal sørge for at være med. Ja. Så Skelmos kører måske for dig i... Altså, der er jo kortene ikke lukket helt af, men hvis chancen byder sig for Skelmos, så skal han tage den, og det gør han også. Det er vi helt enige om. Jeg er sådan set ligeglad, om det er mig eller ham, der kommer hjem med det, tror jeg. Bare det ene af os. Okay. Jamen, held og lykke med det. Tak. Kæmpe ære. Kæmpe. Og fra Mads Pedersen rykker vi altså videre ud på enkeltstartsturen her. Vi kigger her på Emma Cecilie Norsgaard, som varmer op lige p.t. Hun skal ud og prøve at se, om hun kan vinde DM.
på den her rute her. Og ja, udover det, så ser vi selvfølgelig Michael Valgren, der sidder i baggrunden og får noget mad og er i gang med også at sørge for, at energidepoterne er høje nok, inden han skal ud og vise, hvad det er, han kan. Enkeltstarten for kvinderne består af en tur på 26,7 km, hvor man kører ud vest for Aalborg og runder og kører den samme vej tilbage ind til byen. Det er en flad enkeltstart med meget, meget, meget få højdemeter generelt set, og det vil sige, at en rytter som Emma Norsgaard, som vi ser her i billedet, er altså favorit til at vinde, fordi hun har den power, der skal til for at virkelig gøre en stor forskel. En af de andre store faktorer, når det kommer til cykelløb, er motorcyklerne. Motorcyklerne har selvfølgelig en vigtig rolle i den forstand, at det er det, som vi kan se her, der hedder Race Marshals. Altså motorcykler, der skal være med til at gøre løbet sikkert, regulere færdslen, som vi kan se her, sørge for, at der ikke er folk, der går ud på vejen foran rytterne, så man undgår uheld. Men det vi så også ved, det er, at de her motorcykler har en rigtig stor rolle, når det kommer til, hvordan cykelløbene bliver kørt. Og også tit har en indflydelse på, hvordan rytterne præsterer. Hvis motorcyklerne kommer for tæt på en rytter, så kan man nemlig udnytte det igennem den slipstrøm, der er efter motorcyklerne. Derfor så er det faktisk en af de svære ting at få til at lykkes at gå op i en højere enhed at køre med de motorcykler. Ja, Cecilie Uttrup blev dansk mester på enkeltstart i 2016, 17 og 18. Og nu er det måske tid at tage den titel tilbage. Sidste år var hun jo desværre syg og ikke med på enkeltstarten, og så tog hun guldet og Dannebrogstrøjen i linjeløbet om søndagen. Og nu sker der noget ude ved 7,3 km mærket. Christina Brau Lorentzen, Team Interklima ABC Copenhagen, 10,37 Anaholm 10,38 og Bilka. Anaholm 10,38 og ABC 10,42. Det er altså top 3 ude ved 7,3 km mærket. Ja, og vi har fået Cecilia. Ja, udover selvfølgelig Cecilie Uttrup Lødvig, så ser vi her, at der er mange andre rytter, blandt andet så ser vi, at Emma Norsgaard har fundet vej op her til starten, og der sidder de altså nu og ligesom skal prøve på at få de aller sidste mentale forberedelser på plads, inden man skal ud og præstere. Vi ved, at Emma Norsgaard, som vi ser her, kører på et canyon setup. Et canyon setup, som hun selvfølgelig har udviklet sammen med sit hold, så hun har nok været i vindtunnel en del gange for at vide præcis, hvordan hun skal sidde på den her enkeltstartcykel for at kunne præstere bedst muligt. Aerodynamik har en kæmpe stor betydning, når du kommer op i høj fart. Yes, jamen vi er flyttet i lokation, og vi er ligesom her, hvor at, man ligesom kan nyde lidt mad, man kan nyde noget storskærm. Der er sådan en lille plads, man simpelthen har sat op, og der er rigtig lækker mad, der bliver lavet herinde bagved. Og så kan man komme ud og se på ny racercykel herovre ved den anden side, hvor man blandt andet kan vinde en hjelm. Og det er noget, jeg håber på at få ud af den her tur her. Udover det, så har Cecilie Uttrup Lødvig, som vi kan se, hun er kørt ud på ruten. Hende så vi kørt ned lige før. Vi har Emma Bjerg, Norsgaard hedder hun nu, også ude på ruten. Og ja, store forventninger til begge to. Det er jo de to, der nok battler om at vinde i dag. Så spændende at se, hvordan det ender. Vi står hernede, hvor startområdet er for herre enkeltstart og generelt set enkeltstart. Nu er det blevet tid til herre enkeltstarten. Så vidt vi kan høre i baggrunden, så er Emma Norsgaard. Hun kommer faktisk kørende herude lige nu. Hun har lige vundet DM i enkeltstart, som man også kan fornemme på Carsten Ritter. Det, der bliver det store spørgsmål, er, hvem der vinder i år. Vi snakkede jo lidt med nogle eksperter her tidligere, og som man kan høre, så er feltet helt ekstremt stærkt i år. Men udover det, så har vi selvfølgelig Mikkel Bjerg, vi har Kasper Askren her, vi har Skelmose her, vi har Norsgaard, DM-vinderen sidste år. Så det bliver sindssygt spændende at se, hvad der rent faktisk sker. Og det er jo faktisk lige her, som de kommer ind, rytterne, og så bevæger de sig ind i det her telt her bagved. Der er der sådan 4-5 stole inde, og de her 4-5 stole her, dem sidder man så på i de her 5, 6, 7, 8 minutter, alt efter hvor lang tid der går mellem de her intervaller, hvor rytterne skal sidde afsted. Så rører man op på rampen, som man kan se herovre bagved også, og så kommer man altså ud på den her rundstrækning. 40 km, det er en lang tur. Der er ikke mange rytter, der kører så lange inden vi starter, så det bliver spændende. Og her ser vi et eksempel på, hvordan det også kan gå galt. Her har vi haft en rytter, som har haft en cykel, der ikke har været helt klar.
Den har simpelthen ikke ledt op til de her UCI-regler, så han har måttet ned og modificere lynhurtigt, inden han skulle op på den her rampe her og afsted. Og vi kan se her, at han er rimelig desperat for hurtigt at få hans cykel afmålet og vejet osv., sådan at den kan få lov til at komme ud og køre. Det vil jo også være sørgeligt, hvis man har taget hele vejen fra et andet sted i landet, og så ikke kan få lov til at køre. Heldigvis ser vi her i rytterens tilfælde, at hans cykel i anden omgang lige var godkendt, og han kan derfor skynde sig over til rampen for at komme ud og køre DM i enkeltstart. I Nordjylland kan vi ikke byste os af at have rigtig mange lokale store cykelhold, men vi har et lokalt cykelhold, som gør sig i den bedste række i A-rækken, og som også er ude at køre eliteløb en gang imellem, og det er nemlig Aalborg Sparekasse. Her ser vi altså, at en af deres ryttere skal ud og afsted på sin faktorcykel. En rigtig, rigtig flot cykel, og vi kan se her, hvordan at setupet er lavet sådan, at han har en rigtig høj sadel og ligger noget lavere, så han får den her igen aerodynamiske form. Dermed kan køre meget, meget hurtigt på de flade stykker. Aerodynamik spiller altså en rolle, når det også kommer til den høje fart. Som sagt, jo højere fart, jo mere vigtig er din position. Som giver sølvmedaljerne, og det er viceborgmester Helle Frederiksen, som giver blomster og giver gave til sølvmedaljevinderen. Og så, mine damer og herrer, for enhver cykelrytter, der er det her et af de helt, helt store øjeblikke, når vi skal til at tage imod den nye danske mester i U23-klassen, mine damer og herrer, Laura Arvang Løn! Og det er Danmarks Union formand Morten Andersson, der giver Dannebrogs trikonen, giver også guldmedaljer. Og det er viceborgmester i Aalborg Kommune, Helle Frederiksen, som giver blomster og gave fra Aalborg Kommune. Og så er det Danmarks Union formand Morten Andersson, som giver laurbærkranse. Og der er også et præmiesæt. Og mine damer og herrer, havde det nu været inde i en idrætshal, havde vi sagt, jubel så lade tæller, tæller, men lad os komme i gang, mine damer og herrer, stor, stor applaus til Laura Aarbejdvind, Lille Trusen og Tusvalda Svalholmer. Og mine damer og herrer, så skal vi afspille den danske nationalhymne. Ja, de hygger sig på det podium. Og så, mine damer og herrer, vi er rigtig, rigtig mange her på Vesterbro. Det skal vi høre, når vi nu skal kåre den nye danske mester, repræsenteret af Team Movistar, Emma Cecilie Norsgaard Bjerg! Og det er Danmarks Unions formand Morten Andersson, der giver overrækker det synlige bevis, nemlig Dannebrogstrikonen, Emma Norsgaard Bjerg, som altså genvinder titlen fra i fjor. Og der er Danmarks Unions guldmedalje, og der er Danmarks Idrætsforbunds guldmedalje, det synlige tegn på, at det er et officielt dansk mesterskab, og det er Morten Andersson, formand i Danmarks Union, som også overrækker laurbærkrans. Og så er det Helle Frederiksen, viceborgmester i Aalborg Kommune, som overrækker blomster og gave. Og så skal vi naturligvis også have præmiecheck.
Sådan, mine damer og herrer, skal vi ikke endnu en gang her i aften. En stort applaus til Cecilie Norsgaard Bjerg, til Cecilie Utrup og til Julie Nielsen Majbo. Jeg står her med en af Danmarks kvindecyklings største legender, selvfølgelig. Cecilie Utrup Ludvig. En meget flot andenplads. Tak. Hvordan er det at være tilbage i Aalborg? Jamen, det er skønt. Jeg har gode minder fra Aalborg, så det er godt at være tilbage. Hvordan ser du frem til søndagens? Jeg glæder mig rigtig, rigtig meget til søndag. Det var et fedt løb sidste år, så må vi se, om vi kan gøre kunsten efter. Ja, det er jo det. De der bakker der, det der, du skal stikke kniven ind, hvis du skal. Ja, der bliver nødt til at blive angrebet noget på de bakker. Så, Og ellers så skal du til Tour de France gå ud fra? Det skal jeg. Ja. Glæder du dig? Helt vildt. Altså, det er et års store højdepunkter, så det glæder mig virkelig til. Hvad har du forventninger til dig selv? Jamen, jeg kunne da godt drømme af at komme på Bogen. Det er jo kørt meget, meget stærkt. Ja, det kan du. Det må vi kunne. Ja, det tænker jeg. Jo, nu, vi prøver. Den der store sejr sidste år, ikke? Jo. Og så i år er det på. Det er det. Ja. Det er det sat, som vi går. Jamen, tak for lige at snakke. Det var så lidt. Ja, og her får vi et andet billede af rampen, hvor at nogle af de større ryttere snart skal til at ud på turen. Her ser vi en af de ikke så store hold, en af DCU-holdene, og et andet DCU-hold her, også på vej ud på ruten. Det er jo sådan, at man gerne vil koncentrere de største inden for det samme tidsrum som regel, og derfor så kommer vi også til at se, hvordan at favoritterne starter lige efter hinanden. Her er en af favoritterne, det er Julius Johansen for Onesie Group. Intermarché, altså et belgisk hold, han kører for, som kører på Cube-cykler, og Julius er en rigtig, rigtig, rigtig dygtig enkeltstartsrytter. Han er også rigtig god fra banen af, og det er jo noget af det, som kan give noget ekstra power på sådan en enkeltstartcykel, at man er vant til at arbejde med sin aerodynamik, og man er vant til at arbejde med sin position på cyklen. Det er jo noget af det, man får med, når man træner rigtig meget på banen, som Julius har gjort. En anden rytter, som vi har store forventninger til, er ham her, det er Johan Preisse Petersen. Og selvfølgelig tidligere triple mester i dansk enkeltstart her. En af de største danske ryttere i historien. Vinder af Flandern Rundt selvfølgelig, det er Kasper Asgreen, som vi ser på hans S-Works cykel, altså hans Specialized S-Works. Og ja, en vild enkeltstart cykel, en af de hurtigste i verden. Sidst, men ikke mindst, så har vi her Mikkel Bjerg. Mikkel Bjerg, som jo vandt fjerde etape af Critérium du Dauphiné i år. En enkelt start, hvor han blandt andet slår Jonas Vingegaard. Det har gjort, at stort set alle har peget på Mikkel Bjerg op til den her enkelt start her. Mikkel Bjerg er en gudsbenået enkeltstartsrytter. Han er en af de få ryttere, der har vundet VM, men ikke nok, man har vundet det, så vandt han det tre gange i streg som U23. En historisk præstation, som ingen andre har gjort. Og her ser vi altså, at han skal til afsted. Han har virkelig, virkelig søgt efter den her succes på enkeltstartcyklen, og vi må se, om han lykkes i dag med at få det til DM. Og her får vi altså nogle billeder af enkeltstartsrunden, der kommer ind på målstregen. Det viser altså, at de kører med en rigtig, rigtig høj fart. Og mange mennesker var mødt op i det gode vejr, som vi også kan se her. Ja, og vi ser her, hvordan der bliver givet fuld gas ind over målstregen. Og så er Leopard Togt-rytteren. Presser det sidste ud. For at se, om man kan komme ind i top 10. Og så her får vi ham. Den danske mester, eller i hvert fald en vindende tid, det er en ufattelig god enkeltstart af Kasper Asgreen. Og vi får ham her rundt i svinget lige om 2 sekunder. Her får vi ham op at stå, op og presse det allersidste energi ud, og så ned i ævepositionen hen over målstregen. Og så får vi Mikkel Bjerg ind, som ender med at køre ind på en tredje plads her ved enkeltstarten. Mikkel Bjerg, som var forhånds favorit af de fleste favoritter, altså det var ham, som de fleste pegede på, til at skulle være ham, der kunne løbe med guldet. Men det blev til bronze for Mikkel Bjerg. Ja, og her ser vi altså vinderen af DM i enkeltstart 2023, Kasper Asgreen, slog alt og alle på
på det her tidspunkt her, der er Mathias Skjelmose ikke kommet i mål endnu, men vi ved, at ham og Mikkel Bjerg begge har sat rigtig meget tid til på ruten. Skjelmose blandt andet, fordi at han har den her punktering, som selvfølgelig ødelægger det for ham. Det betyder altså, at Kasper Asgreen, han kan kalde sig vinder og igen iklæde sig DM-trikonen, når han skal ud og køre enkeltstart til Tour de France i år, hvor vi må antage, at Kasper skal afsted. Og her ser vi også landstræner Anders Lund komme ind og lykønske Kasper Asgreen sammen med elitechef Morten Bennekov. Begge personer, der selvfølgelig kender Asgreen rigtig, rigtig godt, arbejder med ham flere gange om året, blandt andet til VM og til DM her. Og vi kan se, at det er noget, som glæder alle involverede, at Kasper han er tilbage på det her topniveau. Det er selvfølgelig også vigtigt at sige i den sammenhæng, at Kasper Asgreen har haft rigtig, rigtig mange problemer med skader, efter han styrtede Schweiz rundt sidste år. Og det faktum, han er tilbage her på det her niveau, gør, at alle er meget positive og tænker, at alt kan lade sig gøre. Og der er blomster og gaver og håndtryk fra viceborgmester Helle Frederiksen. Og så, mine damer og herrer, måske lidt slukket og skuffet, men må ikke han smiler, når han hører jeres jubel. Mine damer og herrer, Mathias Skjelmose! Nå, mine damer og herrer, så skal vi til at kåre den danske mester. Han skal have Dannebrogstrikot, han skal have guldmedaljer. Et øredøvende applaus, mine damer og herrer, Kasper Asgreen! Og det er Danmarks Cykelunions formand, Morten Andersson, der giver Danmarks Cykelunions guldmedalje og Danmarks Idrætsforbunds guldmedalje og håndtryk. Og naturligvis også laurbærkrans. Og så er det viceborgmester Helle Frederiksen, der giver blomster og gaver. Og så skal vi naturligvis også have gavecheck til de tre på podiet. Og så, mine damer og herrer, så gør vi klar til et stort øjeblik i enhver sportsmands karriere, nemlig afspillelse af den danske nationalhymne. I har været med hele aften. Skal vi for sidste gang? Kasper Asgreen, Mathias Skjelmose og Mikkel Bjerg!
Ja, og vi er altså hoppet i tid nu. Vi er gået fra enkeltstarten til linjeløb her. Der ser vi, at trackrytterne står sammen med Mathias Norsgaard og hygger sig inden start. Der bliver kastet nogle jokes rundt, og stemningen er god. Vi ser de her flotte faktorcykler, som ja, vi har kigget på tidligere. Og for Polo Creek her, der kommer Mikkel Honoré, også kørende. Og her ser vi altså Mikkel Mørkøv, der har været op til indskrivning. Andreas Kron, som er også en af favoritterne på sådan en rute her, har gjort det rigtig, rigtig godt i år. Og lignede, han skulle lave topresultat i de Esbjerg-Stonglæs, før han styrtede. Tilbage på parkeringspladsen kigger vi på nogle af de cykler, som skal ud og køre. Her ser vi blandt andet Johan Preise Petersens Bahrain Merida-cykler. Og de her Merida-cykler er sindssygt hurtige, udviklet sammen med Formel 1'er. Her ser vi Johan Preise Petersen. Tak for det. Mathias Norsgaard, det var svært her den anden dag på enkeltstarten. Jeg hører, at du måske havde det lidt svært stadig med sygdomme op til med løbet osv. Men i dag, et nyt løb for dig. Hvad skal du gøre for at lave et godt resultat i dag? Ja, altså jeg var ikke syg. Det er ikke rigtigt. Okay. Men jeg tror, for at det skal være et godt resultat, så vi er nødt til at køre langt udefra, hvis benene melder sig. Og hvis de ikke gør, så er der ikke noget at gøre. Altså, det er ikke sådan, man, altså, der skal ligesom være bund i det, hvis jeg kører. Det tror jeg, fordi jeg tror, at de fleste er derfor, jeg kan slå mig en spurt. Så det må være langt udefra. Lad os sige, at du har gode ben i dag. Ja. Er det så først sådan i starten af omgangen, at du tænker, at det rigtige tidspunkt vil være, eller er det sådan endnu tidligere måske endda? Nej, det tror jeg, det er okay. Det gjorde jeg også sidste år, og brændte lidt af på det, men jeg tror, at det er sådan, jeg skal gøre det, hvis det skal være. Ellers så jeg kører på instinkt. Det er lidt ligesom, som man bliver nødt til, fordi DM kan være mange forskellige scenarier, og det vil se mange gange også, da Give var også speciel. Den der bliver også nødt til at køre langt ud fra, så det må være måden. Du har ret i, der er jo sindssygt mange ombud i dag, så alligevel vil jeg spørge dig, hvem ser du som favoritten, hvis man skal nævne en? Jeg ved godt, der er mange, men hvis du skulle nævne en favorit, hvem skulle det så være i dag? Skelmos og Mads P. Altså, det kan godt være, der er mange kontirutter, men jeg vil hellere have 10 kontirutter imod mig end Skelmos med den form, han er i nu. Så det vil være mit bud. Mads P. er bare altid god i mesterskaber. Så det vil være de to også, fordi at de kører trods alt på samme hold. Jamen, held og lykke, og jeg håber at høre om løbet i gruppetoren her. Ja, måske. Nu er Gyrles Kro lige gået i fødsel her i dette øjeblik nærmest. Okay. Så det må vi lige se på, om vi får tid til. Ja, jamen, det er klart. Jeg skal jo ikke have nogen børnesygdomme på mig, når sæsonen den er i gang. Nej, det forstår jeg. Ja, det er klart. Rasmus Kvade. Tidligere stor enkeltstartsrytter for Danmark, i hvert fald fra jeg var barn, der var du en af dem, der var rigtig, rigtig hårde til det. Nu er du her med Amager Cykelring i dag. Kan du ikke lige fortælle lidt omkring, hvad er det her for et stævne for jer? Det er jo det er årets største løb, absolut største løb for os. Det er også det hårdeste løb, vi kommer til at køre, og vi er måske også i selskab med nogen, som vi normalt ikke kan slå. Men vi har tænkt os at komme ud og sætte et præg på løbet, og hvis alt går vel, så kan vi få en i top 20 måske, men vi drømmer jo altid om mere, men det er bare, altså vi er op mod nogle rigtig hårde drenge. Hvordan skal den udbrudskonstellation være for, at jeres rytter så kommer hen i den der top 20 der? Hvad for en, hvor stort skal det udbrud være, der kører sted her med jeres rytter, som så nok er med i det, ikke? For at det lykkes? Ja, det kan jo være helt ned til en 5-6 mand. Sidste år der kørte der 6 mand afsted, og der var en fra det udbrud, der vandt. Så det behøver ikke at være flere end det. Men jeg ser gerne, at der måske er 15 mand, der ryger afsted, og vi så har nogle stykker med. For jo flere vi har at spille på, jo bedre. Fordi man må også bare kende, at når Mads P. eller nogle af de andre sindssygt dygtige World Tour-rytter lukker op inde på bakken,
så er det bare svært, ikke kun for vores rytter, men for alle at følge med. Mm-hmm. Så vi vil gerne være lidt på forkant af ham, mm-hmm. i hvert fald. Og nu sagde jeg jo, at du har tidligere, at du har selv kørt DM nogle gange. Prøv lige at fortælle, hvordan er stemningen sådan her inde i dig lige nu, når du står heroppe i Aalborg? Jeg er faktisk næsten lige så nervøs, som hvis jeg selv skulle køre. Det, altså, det er virkelig at holde taktik med i går og have forberedt en masse ting. Og så er der bare stille nu, og det er lidt ligesom stillheden før stormen, og lige om lidt, så går det løs. Mm-hmm. Og altså, jeg glæder mig lige så meget, som rytterne gør. Mm-hmm. Jamen, held og lykke, og jeg håber, at I lykkes med i hvert fald en mand i top 20, måske endda endnu bedre, hvis I er heldige. Tusind tak. Jamen, jeg står her sammen med Carsten Bo Nielsen. Vi er ude til DM. Kan du ikke fortælle lidt omkring, hvad rolle har I her som hjemmeværende? Jamen, så vi er ude at afspærre, sådan at vi forhåbentlig kan holde cykelruterne fri. Og vi har 12 mand ude på diverse poster her rundt omkring ude i Gammel Hasris ude mod Nørholm efter. Det er den opgave, vi er blevet stillet af Nordlands Politi. Hvordan er det så for en dag for dig, når du tager ud til DM? Er der noget, du synes er sjovt? Altså, det er jo spændende at være med til. Nu var vi også med sidste år, så nu er det ved at være en plejeropgave, men ellers så er det jo spændende at være med til. Det er meget alsidigt i hvert fald. Okay. Hvad er det for nogle udfordringer, man sådan kan møde som dag her? Jamen, de største udfordringer, vi har, det er jo det her med, at folk de ikke lige kan forstå, at nu er vejen altså lukket, og at de ikke lige kan komme hjem, eller de ikke lige kan komme ud og handle. Så det er de udfordringer, vi står med. Jamen, tak fordi du lige kunne snakke, og god dag. Lige måde. Og her har vi en lille solstrålehistorie fra DM 2023. Det er nemlig Frederik Vendahl, der kommer til start. Han har formået at recover helt sindssygt hurtigt efter hans lårbindsbrud. Han er altså meldt klar til start, og ja, han ligner jo ikke en, der brækket benet for 3,5 måneder siden, så imponerende recovery af Frederik Vendahl. Og for Frederik Vendahl kigger vi så lige lidt på ruten i dag. Vi er her på startstregen nu, hvor rytterne stille og roligt er på vej frem og tilbage for ligesom at gøre sig klar til det aller sidste, inden de skal ud og køre det her linjeløb. Og som vi kan se på profilen her, så er det en vanvittig hård rute, som herrerne de skal ud og køre. Rigtig, rigtig mange bakker, og specielt omgangene herinde så vi sidste år er vanvittig hårde. Specielt skovbakken, som den første bakke, har rigtig høje stigningsprocenter og et godt sted, hvis man gerne vil sætte de andre. Så her er ruten altså og ruteprofilen, og vi må se, hvordan det går for herrerne, når de skal ud og køre. Og ja, herrerne blev sendt ind til siden her kortvarigt, ellers skulle de have stået ude på startstregen, men så blev vi sendt op i det her område i stedet for, fordi at kvinderytterne rent faktisk endte med at være så tæt på, at herrerne ikke kunne få lov til at starte til tiden. Så starten blev udskudt kortvarigt, men det gav så mulighed for, at rytterne de kunne stå og hygge sig. Her ser vi blandt Kasper Pedersen, som desværre ender med at brække kravbenet her til løbet. Så ja, her er der altså en af de rytter, som vi kunne have håbet på, havde været med til Tour de France, men det kommer så ikke til at ske. Mange gange tillykke her med det danske mesterskab. Helt vild præstation. Altså, virkelig vild præstation. Nu har jeg hørt, der står og svarer på en masse spørgsmål. Altså, hvad kan jeg spørge om dig? Hvornår vidste du, at du var den stærkeste ude i gruppen? Det vidste jeg faktisk allerede til at starte med. Jeg vidste godt, at jeg er i god form, og jeg har et andet punch, når vi kommer på den anden side af 100 km. Fordi jeg er vant til at køre længere cykelløb med højere fart, så jeg troede på, at jeg var den stærkeste i gruppen hele vejen. Og gik du så ad sådan en udregning med, hvornår er det rigtige tidspunkt at køre væk, hvis du skulle køre solo? Kørte du at tænke på det, eller hvad kørte du at tænke på, da du sad derude i gruppen? Jeg har snakket meget med min træner Jesper og så Julie Lett, og vi blev enige om, at det var godt at komme hen over bakken første gang i en træmandsgruppe. Og så måtte jeg bare give den gas igen og se, om jeg kunne køre anden gang, og det lykkedes så helt perfekt til punkt og prikke til planen, så det var jo bare kanon. Og hvad tror du, det kommer til at få betydning for din karriere fremadrettet, at du laver sådan et
unikke resultat er? Jamen, det betyder jo enormt meget. Altså, jeg skal køre Dannebrog det næste år, og så har jeg dem jo på ærmerne resten af karrieren, så det var bare sindssygt stort. Det er virkelig, virkelig nice. Kæmpe stort tillykke herfra i hvert fald. Tak, tak. Bronzevinder Amalie Kvist, Nybro Team Interklima ABC Copenhagen. Og sølvmedalje til Maria Louise Hartz Krogager, også Interklima ABC Copenhagen. Og ny dansk mester, Rebecca Kørner, Uno X Pro Cycling Team. Og som dansk mester får Rebecca Kørner både Danmarks Cykelunions guldmedalje, og så får hun den officielle guldmedalje fra Danmarks Idrætsforbund, som alle Danmarks mestre på tværs af forbund får fra Danmarks Idrætsforbund. En kæmpe stor applaus, Rebecca Kørner, Marie-Louise Hartz-Krogager og Amalie Kvist Nybro. Line Balle, Aalborg Cykelring. Nu fik vi endelig en fra Aalborg Cykelring her. Det måtte vi jo gøre her på TV Fritid. Kan du lige fortælle lidt omkring, hvordan gik dit løb i dag? Jamen, jeg synes, det går over alle forventninger. Jeg havde egentlig bare et mål om at sidde med på, indtil vi kom ind til byen. Men så blev jeg egentlig, faldet bliver splittet på Skovbakvej første gang. Men vi får så hentet faldet igen, når jeg kommer så med de resterende 19 piger ind. Du bliver femmer i dag. Hvornår vidste du, at du havde benene til at blive femmer? Jeg ved ikke, hvornår jeg vidste, at jeg havde benene til at blive femmer. Jeg havde faktisk ikke rigtig regnet med det. Men altså, ja, da jeg ligesom ser mig selv sidde i finalen lige pludselig, så tænker jeg, okay, nu må jeg så bare prøve at køre det, jeg kan, og så se, hvad det bliver til. Hvordan tror du, resten af folkene i Aalborg Cykelring, de kommer til at se det resultat? Jeg håber da, at de tænker over, at vi skal have gang i noget med nogle kvinder. Altså, ja, nu når vi er så mange kvinder i Aalborg Cykelring, så håber jeg, at de tager det seriøst og ligesom gør noget for at fastholde os. Mm-hmm. Jamen, tak fordi vi lige kunne snakke her efter dit løb. Ja, tak. Kører min første tur, og jeg kommer til at Dannebrog på, at det bliver så stort. Ham her, han har arbejdet ved siden af, han cykler i sin fritid. Han er sølvmedaljevinder, og hans navn er
sådan i hans krop, at han var stolt. Jeg står med en, næsten med en tår i øjnene. Du må være sindssygt glad og sindssygt stolt. Ja, det er jeg virkelig også. Jeg tror næsten ikke, at det er gået op for mig, at jeg har taget en podieplads her til DM, så jeg er sindssygt glad og overvældet. Vi skal være helt klar. Pusset næsen. Sat håret. Og der og vente på. Vi er klar til sejrsceremoni, mine damer og herrer. Danske nationalsang.